Det vi havde tænkt os med seminarets formål, da vi og vi i den her sammenhæng her, det er Gudrun, Kirsten Andersen og mig selv, og jeg hedder Bjørn Albinus, da vi for snart til kvart år siden, jeg tror godt, jeg kan... Men du sagde, at du ikke følger mig. Nej, du talte også så stille. Jeg er gammel fedt, så jeg kan godt være godt. For tre kvart år siden besluttede, hvad seminaret skulle handle om, så fandt vi på en titel, som vi kaldte Forpligtende Fællesskaber, hvor når vi så havde til hensigt at analysere og diskutere, om man var udsat ud, man var afsat i disse gamle guldalderbegreber, andelsbevægelse, demokrati og folkeoplysning, kunne formulere en moderne vision om et solidarisk samfund, hvor den enkeltes virksomhed er til fælles bedste. Vi ønskede at diskutere konsekvenserne for fællesskaberne og for samfundets ressourceudnyttelse af den omsiggribende fokusering på privatisering, konkurrence og effektivitet. Og vi ønskede at diskutere, om vi manglede konkrete styringsinstrumenter for, at et samfund kan styres i en global verden til fælles bedste. Og så var det, at vi kom omkring et festskrift, der var udarbejdet i forbindelse med Jørgen Henrik Pedersens han er professor på SDU's 70-års fødselsdag, og dette festskrift, det hed På kryds og tværs i velfærdsstatens univers. Og en af skribenterne, en af deltagerne i dette festskrift, det var professor Niels Kjærgaard. Og hvad var så mere nærliggende end at prøve at lade os inspirere af det festskrift? Alene af den grund, at Niels Kjærgaard, professor Niels Kjærgaard, har jo været en af vores faste foredragsholdere igennem en lang række af disse 10, nu 11, Torkel Christensen seminarer. Så det var det, der ligesom var udgangspunktet, og så ville vi selvfølgelig også gerne have jubilaren Jørgen Henrik Pedersen til at deltage i seminaret. Desværre kunne han ikke, han var forhindret på grund af andre arrangementer. Men efter en lidt iterativ proces, så kom vi frem til, den dagsorden, som vi har i dag, hvor jo at vi efter, at Niels Kjærgaard har sin indledning, som ikke hedder i hans foredrag, inklusion af marginaliserede grupper før velfærdsstaten, det blev lidt for kompliceret, så den kommer simpelthen til at hedde forpligtende fællesskaber. Efter Niels Kjærgaards indledning, så var det jo så hensigten, at vi skulle have Michael Bøs på banen. Michael Bøs er jo en specielt i øjeblikket en meget, meget kendt foredragsholder, fordi han med udgangspunkt i sin populære bog, Det demente samfund, er blevet ganske efterspurgt og eftertragtet som foredragsholder rundt omkring i landet. Desværre sker der så det, at Michael Bøs bliver syg og må drosle ned på sine aktiviteter. Det er ikke alvorligt, heldigvis, men som følge deraf måtte han melde pas til vores arrangement i dag. Til gengæld har vi så i stedet fået Søren Riskær, som er idrætspolitisk chef i DGI, til at komme med et indlæg, og Søren Riskærs indlæg, det kommer til at hedde Folkeoplysning, forpligtende fællesskaber, fitness. Så det er jo spændende, men jeg er sikker på, at det bliver spændende foredrag, og det kan vi godt alle sammen se frem til. Derefter er det jo så frokost, og efter frokosten, så er det professor Ove Korsgaard, der lægger ud. Ove Korsgaard er jo også blevet næsten mediedarling i øjeblikket, efter at han har udgivet sine erindringer Solskin for det sorte muld. Det er, hvis ikke I kender den, en utrolig læseværdig erindringsbeskrivelse, hvor han parallelt med samfundsudviklingen fra han var dreng, og hans far og hans bedstefar voksede op på Mors, har familiens udvikling spejlet op i samfundsudviklingen netop i denne tid, hvor disse begreber begyndte at få rodfæste i Danmark. Og efter Ove Korsgaards indlæg, så er vi så professor Uffe Østergaard til at komme med en vurdering af, om de erfaringer, som vi har gjort os i Danmark igennem disse mange år, er af mulig interesse for resten af verden. Så det tager vi ligesom det internationale perspektiv på. Og når vi så er færdige med det, så har vi haft fire med sikkerhed spændende, inspirerende foredrag,
der spiller op imod det samme overordnede formål, nemlig at diskutere forpligtende fællesskaber. Og så vil vi prøve til slut i plenum at diskutere, om vi kunne formulere en moderne version om disse begreber og drøfte om andelsbevægelsen og de ting, der er med, er en utopi i vores moderne samfund. Så med det og denne korte indledning, så vil jeg give ord til Hanne Severinsen, som jo som sædvanligt vil guide os igennem dagens program. Værsgo, Hanne. Ja, tak for, at jeg kunne komme med igen i år. Og hvis jeg skærer ansigter en gang imellem, så er det fordi, jeg har en frygtelig ryg, som hver gang jeg bevæger mig op eller ned, så må jeg skære ansigterne, så det ikke er jer eller af taleren eller noget. Forpligtende fællesskaber, det er jo noget, som vi alle sammen gerne vil være en del af, tror jeg. Og hvis vi ser på Danmark som nation, så har vi jo også nogle gode fortællinger om vores stjernestunder. For eksempel dengang andelsbevægelsen og højskolen og folkeoplysningen og alt det, der skete efter 1864, som så til gengæld er det onde i vores historie. Men altså, hvor vi så sagde, at hvad der udad er tabt, skal indad vindes. Og hvor vi jo også har hele den der forståelse af, at da der kom billigt korn til Europa og truede med at udkonkurrere danske bønder, jamen så udnyttede de bare det billige korn og sendte bacon afsted. Og den fortælling, den hedder jo også, at når det blæser stærkt, så kan man jo i stedet for bare at bygge læskærme, så kan man jo også udnytte vindkraften. Og alle disse gode historier, dem har vi jo også fået fortalt her i går, hvor vi alle sammen fejrede grundlov. Først fik vi jo parlamentarismen i 1901, men i 1915, der fik vi jo en grundlov, hvor vi havde almindelig valgret, og det var jo en af forudsætningerne for, at vi videre fik en velfærdsstat. Vi klarede os godt igennem 30'erne i forhold til de forfærdelige strømme, der var i det øvrige Europa. Vi havde et kanslergadeforlig, og vi kunne nogenlunde finde ud af det mellem partierne. Og efter krigen kom der jo gang i væksten, og vi talte meget om, os der var unge omkring 60'erne og 70'erne, om den der eksploderende velfærdsstat. Man må sige, at man har et eksplosionspunkt, til man får et nyt, hvis man ser på i dag, fordi det, vi dengang synes var fuldstændig løbskørende velfærdsstat. Jeg kan huske, at Preben Dick skrev bøger om den herskende klasse, og hvor forfærdeligt det var, at det hele eksploderede. Men så kom der jo en tid med modernisering af den offentlige sektor. Vi skulle over til pose-penge-princippet, vi skulle have mål- og rammestyring. Det var jo vældig godt tænkt. Hende Christoffersen var en af dem, som lavede havde nogle vældige tanker om de her ting. Men altså man skulle decentralisere, og man skulle have mål- og rammestyring. Men i dag er det jo nok gået over til at være new public management, og det der skulle være mål- og rammestyring, bliver i høj grad afrapportering, og folk klager over, at de bruger al tiden på at fortælle, hvad de gør, i stedet for at gøre det. Og samtidig er der jo nok også sket det, at hvis vi skal lave politikudvikling i Folketinget, så er det jo altså, så beder man nogle konsulenter, McKinsey eller andre, om at komme med nogle idéer til, hvordan man rationaliserer det hele. Og der tales jo også meget om djøfiseringen af vores samfund. Så politikudvikling er i ikke så høj grad noget med, at politikere på et oplyst grundlag prøver at finde frem til, hvilke muligheder der er
Og det er jo så noget af det, som jeg også synes, vi skal diskutere, hvordan får vi en ny måde at politikudvikle, der går udenom, at det hele skal være new public management og konsulentvirksomheder. Men samtidig så bryster vi os jo stadigvæk af, og får jo faktisk også det prædikat i udlandet, at vi er verdens lykkeligste land. Og det har man jo forsket meget i, hvorfor i alverden at vi mener det. Og onde tunger siger, det er nok, fordi vi i virkeligheden ikke har så mange ambitioner, så er det lidt nemmere at være lykkelige. Men samtidig så truer jo også det, som nogen kalder konkurrencestaten. Vi er jo godt klar over, at internationaliseringen gør det ikke nemmere at gå og være lykkelige og hygge os i smug. Så der tales jo i høj grad om, hvordan vi kan indrette os på en ny måde, og jeg synes, det er sørgeligt i virkeligheden, at valgkampen i øjeblikket handler om nogle meget små procenter af et bruttonationalt produkt, som man så lægger sammen over 5 år, og for at få det til at se lidt, til lidt ud af lidt mere, i stedet for at få nogle diskussioner af, hvordan vi kommer videre, og om der er nogle nye ting, vi kunne udvikle vores samfund med. Noget af det, som jo har skabt vores velfærdssamfund, altså nogen siger, at velfærdssamfundet har skabt den grundlæggende tillid mellem danskerne, som der jo faktisk findes. Andre siger, og det tror jeg sådan set er rigtigt, at vi er egentlig et tillidssamfund, og derfor har det været nemmere at lave et velfærdssamfund, fordi vi tror grundlæggende på, at samfundet er til på en sådan måde, at vi ikke bliver snydt. Det er også derfor, at i de senere år har der været nogle kedelige diskussioner om dovne Robert og fattig Carina, som gør, at vi begynder måske, nogen begynder at grundlæggende have tvivl om, hvorvidt vi kan sådan have tillid til, at vi betaler en høj skat, og så sørger vi også for, at samfundet er indrettet på en sådan måde, at det er retfærdigt. Men den her tillid er altså virkelig et særkende for Danmark. Man har jo faktisk lavet internationale målinger, og jeg sad for eksempel på et tidspunkt i Ukraine og skulle kommentere, der var lavet sådan en tillidsundersøgelse for hele verden, og Danmark stod allerøverst, Ukraine stod dernede. Og det hænger jo selvfølgelig sammen med, at vi tror jo grundlæggende på, og det er ikke kun fordi vi er naive, men vi har også grund til at tro på, at vores institutioner er til for, at vi har det, man på engelsk kalder rule of law, at man er at man er lige for loven, og at loven ikke bøjes til, at nogen bliver nogen misbruger den til at få fordele. Derfor er vi jo også højt op på listen over dem, som ikke har korruption. Det hænger nok også sammen med, at vi har haft en embedsmandstradition helt tilbage til flere hundrede år, hvor det var en skam at rage til sig, og man risikerede at miste sin pension. I andre lande, der får man for lidt i løn, og så er det tilladt at rage til sig, fordi det er en led i ens løn. Og det er jo i sådan nogle samfund, at det kan være svært at få ryddet op. Det ser vi jo i Grækenland, hvor man simpelthen ikke betaler skat. Det er ikke noget, man vil. Og hvor man jo har gamle stridigheder, gamle borgerkrige at tænke tilbage på. Så hvis vi ser på de farer, der truer os i dag, så er det jo nok, at kan vi bevare den der tillid? I øjeblikket taler vi jo alle sammen meget om, at vi måske er naive, og der er folk, der vil os det ondt. Der er faren for terror, som jo har ført til, at vi har fået et overvågningssamfund, som vi vel egentlig ikke rigtig havde regnet med, at vi skulle have. Og vi er også i vores jagt efter, at det hele skal være så effektivt,
tyde til at centralisere, og det er noget af det, som virkelig går ud over det, man kalder udkantsdanmark, men hvor jeg i hvert fald vil sige, hvor jeg selv har boet, at problemet er jo, at hvis man tømmer samfund for alle mulige offentlige funktioner og centraliserer, laver ganske få enheder, hvis man centraliserer sygehusenes, politivæsenet, domstolene osv., så bliver der langt for dele af landet, og så vil det være noget, som forstærker den tilgang fra land til by. Og det er jo også noget, som truer vores forpligtende fællesskaber, fordi det er jo langt nemmere at skabe et forpligtende samfund i mindre enheder, end det er i en storby. Og derfor er det også en af de udfordringer, vi har. Hvordan får vi skabt nye fællesskaber? Hvordan får vi skabt nye styringsredskaber? Hvordan skal vi vende tilbage til nogle af rødderne? Andelsbevægelsen, måden at vi laver ting sammen, skal måske hedde noget andet. Andelsbevægelsen er ikke måske modeordet, men kunne blive det. Alle disse ting, det er jo noget, vi skal tale om i dag. Og jeg glæder mig meget til at få den diskussion. Og den første taler, vi skal i gang med, det er jo Niels Kjærgaard. Og Niels Kjærgaard, du har jo underholdt os i mange år, og vi er altid blevet meget klogere, efter at du har udfoldet dit foredrag, som hedder fællesskab, forpligtende fællesskaber. Så du har ordet. Lige efter, at vi lige har møbleret på lidt teknik, nu skal vi have projektøren lukket her og i gang med det der. Og så vil jeg lige sige, jeg tror, man siger, at man kunne ikke høre mine guldkorn. Det er jeg selvfølgelig ked af. Men vi ville være meget ked af, hvis ikke vi kunne høre dine. Så jeg er glad for, at du faktisk gør klar til den der. Så skal jeg også lige sige, at der går et par søde mennesker rundt dernede i baggrunden. Ikke i afgrunden, men i baggrunden. Og det er gode venner af huset, der står for det flotte arrangement, der hedder Kulturkanalen. Og jeg er sikker på, at I lægger nogle visitkort på et tidspunkt, så folk kan se, hvordan de kan finde jer på tv og se de forskellige indslag, I laver. Vi er rigtig glade for, at I er også denne gang, så vi får med i vores samling også det 11. Thorkild Christensen Seminar. Ja, tak for invitationen. Jeg ved ikke, om al teknikken fungerer. Jeg har, så har jeg mine præsentationer her på papir også. Hvis teknikken skulle svigte, eller noget andet. Men det er strengt forbudt at læse forud. Ikke? Det er ligesom kandidaterne, at vi skal vente med spænding på, hvad der kommer bagefter. Ellers er det jo allerede blevet sagt, at den her verden, der er der nogle humanister, nogle økonomer og nogle djøffer, og jeg rapporterer jo djøfferne på en eller anden måde. Det er ikke altid, at man kan høre det på mine synspunkter, men det er et sikkert skel mellem djøffer og så humanister. Er humanister, de bruger ikke PowerPoint, og det gør djøffer altid. Ligesom. Man kan altid se på, hvor det kommer fra. De siger jo ikke noget om samfundsdebatten overhovedet. De kan blive bruger. Og det jeg skulle sige, og det har så også et eller andet med alt det, der er sagt i forvejen. Jeg har som sagt, i stedet for at have et meget snævert emne om de marginaliserede før velfærdsstaten, så har jeg valgt den der meget brede titel at sige et eller andet introducerende om forpligtende fællesskaber herunder, hvordan økonomer vil se på det. Og det har jo noget at gøre med, nu skal jeg finde de her piletaster,
Hvor er det dog på den her maskine? Men ikke det er den der. Det var det ikke. Det var den der. Ja. Det man starter med, og det er jo noget af det der tillid at gøre, at det økonomer tænker i, de tænker jo i et samfund. Hvordan får man et samfund til at fungere, hvis ikke tilliden er stor nok? Og det må vi jo regne med, at den ikke er. Et af de allerførste foredrag, jeg var ude at holde en gang om økonomi og religion, så har jeg lavet et citat fra en af middelalder-teologerne, som siger, at der er ulighed mellem forskellige grupper, og noget af den ulighed, den kommer før syndefaldet, og noget kommer efter. Det, der kommer før syndefaldet, det er sådan noget, man gør, hvor uligheden gavner alle. Gerne til nu siger, det er for eksempel ulighed mellem mænd og kvinder. Der tager mændene sig af kvinderne og sådan noget. Den ulighed, der er der, den er til begges bedste. Men så er der noget, der hvor man udnytter hinanden og er egoister, det er noget, der kommer efter syndefaldet. Og i modsætning til Hanne Severinsens tale, som taler meget om tillid, så er økonomernes holdning jo at prøve at bygge et samfund, hvor egoister kan få det til at fungere, noget der kommer efter syndefaldet, så at sige. Vi prøver at lave økonomi efter syndefaldet, og problemet er så, kan man forestille sig et ursamfund, det er det gamle filosofer snakker om, et ursamfund, hvor folk lever fuldstændig individualistisk, der er ikke lavet samfund endnu, alle egoisterne kæmper mod hinanden, og hvordan ser det ud, og det er klart, at det optræder ikke som noget ideal, men som et skræmmebillede. Filosofen Thomas Hobbes har et eller andet, som nogen vil nævne, som oplæg til moderne samfundsvidenskab i 1651, hvor han siger, i sådan et samfund, hvor alle kæmper mod alle, der er der ikke plads til at være, fordi frugterne her er, de er usikre, konsekvensen er, at der er ikke nogen kultur og sejlads og kunst og så videre. Og det værste er, at der er en konstant frygt og fare for en voldelig død, og menneskenes liv er ensomt, fattigt, snavset, brutalt og kort. Hvad? Så vi skal have nogle reguleringer til, for at få det her fællesskab til at fungere, og der er det så vigtigt at huske, at de reguleringer kan have mange former. Vi har altså noget med love, statsmagt og politi, og gamle Hobbes der fra 1651, han regnede med, at enevolds kongen, det var vejen frem, ikke for at få det til at fungere. Nogen skulle banke folk på plads for at holde sig inden for rammerne af fællesskabet. Men der er jo også andre ting, der er religiøse forskrifter. Du skal elske de næste, du skal tage af de svage og fattige osv. Der er moral og etik, det er forkert at lyve og stjæle, og der er markederne, hvor man har reguleringen, at hvis ikke du kan have arbejde og få købekraft, så kan du heller ikke få goder. Og det er klart, der er noget overlapning, hvordan hænger religiøse forskrifter og moral og etik sammen, det kan være meget blandet. Og det man kan sige om de her former for regulering, det er jo, at markedsstyring og individualisering, det har bredt sig. Det startede for flere hundrede år siden. I 1784 fik vi et af de berømte regeringsskifter, hvor man får landboreformerne, og her går man fra nogle landsbyfællesskaber, som tager sig af, som er fællesskaber, og tager sig af det, også de dårligere stillede har nogle muligheder, over til at have privat ejet landbrug, der ligger ude på markerne, og sælger gradvis efterhånden også det meste af deres ting til markederne. Vi får et landbrug, der ikke er styret af fællesskaber, men af markedet. Vi får midt i 1800-tallet, får vi så næringsfrihed, hvor vi også får, at lavene,
som har håndværkernes fællesskab, bliver nedbrudt, og i stedet får vi næringsfrihed, hvor de forskellige firmaer konkurrerer med hinanden, og det kommer så accelereret de sidste 20 år, hvor vi har fået privatisering af infrastruktur og offentlige virksomheder. Vi har ikke længere statsbaner og offentlige telefoner, men vi har konkurrence mellem profitmaximerende virksomheder. Når jeg hentede i går aftes af Hans Jørgensen med toget i Mænd, så var det ikke DSB, men Arriva, der bragte hende hertil. Hvorfor har vi nu fået det? Ja, det har vi jo fået, fordi vi har fået større og større enheder, og når det blev sagt i indledningen, at vi er et tillidssamfund, så har det jo også noget at gøre med størrelsen. Alt tyder jo på, at jo større enhederne er, jo mindre har vi tiltro til hinanden, jo mindre solidarisk er vi. Og hvis det er sådan, at man kigger på fuldstændig lige samfund, så er det noget, der foregår i familien eller i for eksempel utopiske kollektiver og sådan noget. Vi har en væsentlig større lighed, væsentlig større overførsler i form af skatter i små nationalstater, end vi har i de store lande, USA og Rusland. Og det, der er sket, er jo, at vi har fået en udvikling, hvor dem, vi havde med at gøre, dem, vi arbejdede med i gamle dage, fællesskabet, det var landsbyen. Og så blev det til nationalstaterne. Og nu har vi så et eller andet, der i høj grad er globalt. Hvis vi kigger på den bog, der er nævnt af Jørgen Henrik Petersen og Jørgen Henrik Petersens forskning, så handler det jo fra starten af, hvordan man prøver at undgå at have de fattige inden for kommunens grænser. Siden kom en periode, hvor nationalstaterne prøvede at gøre det, og det var stort set det samme, der skete, ikke? Specielt når man bange for at få gravide lidt sindige kvinder inden for døren, for så fik man jo ikke kun dårlig stille, men så fik man også et barn, man skulle tage sig af bagefter. Og det kan man jo se noget tilsvarende mening om. Det, der styrkede de gamle fællesskaber, moral, etik og religion, det er så blevet svækket, også i form af både religion og nationalstaterne er svækket i form af sekularisering og globalisering. Så hvor vi i gamle dage havde noget etik, moral og religion, der styrede fællesskaberne, så er det blevet svækket, og det gør også, at markederne kommer til at stå stærkere. Det gælder også med økonomisk teori, hvor man siden Adam Smith har forklaret, økonomerne har forklaret, hvor effektiv en styreform markedet er. Det er sådan, at i et samfund af egoister, der styrer en usynlig hånd, som Smith siger, nemlig markedet, folk derhen, hvor der er brug for dem. Hvis det er sådan, bliver mere og mere regnvejr, så bliver der brug for regnfrakker. Der er et samfundsmæssigt behov for regnfrakker. Er der nogen, der tænker på det dække? Det er samfundsmæssigt behov. Ej, det er der ikke. Men der er nogen, der tænker, nu er der mere brug for regnfrakker. Så stiger prisen nok på regnfrakker. Og når prisen på regnfrakker stiger, så er der profit at tjene der. Så jeg, egoistiske producent, jeg skal nok producere regnfrakker. Så den usynlige hånd styrer folk derhen, uden det deres hensigt, hvor samfundet har brug for dem, for det der priserne er høje. Og endelig har der jo så været en periode også med Reagan og Thatcher og andre, hvor der har været politisk stærk argumentation for markedet. Det vil sige, individet og markedet har bredt sig. Skal vi så bare dyrke individualismen og